Bo Larsen voksede op i arbejderkvarteret Værebroparken i Bagsvær som søn af en håndværker og en hjemmegående husmor. Efter 7. klasse blev han bagerlæring, derefter arbejdsdreng og et års tid fabriksarbejder på samlebåndsfabrik. Efter adskillige job i sin ungdom blev han i 1984 uddannet som glarmester. Senere tog han et højskoleophold i Herning, hvor han mødte skuespillerinde Mette Horn, og de blev kærester. Thomas Bo Larsen har tidligere været gift med skuespillerkollegaen Patricia Schumann, men er i dag kærester med frisør og stylist Diana Vass, og han er bosiddende i Gladsaxe.